Vi har fået et nyt produkt, Face Mist, som er vand med hydrogen, som man forstøver sit ansigt med. Og smart nok at tage briller af. Og hvorfor skal man gøre det? Det skal man, fordi at hydrogen er verdens mindste og verdens kraftigste antioxidant. Og det vil sige, at den forstøvende væske, jeg har spredt på mig nu, der er rigtig mange antioxidanter på, som hurtigt kan penetrere ind i huden og gøre en forskel i forhold til at forynge huden og reducere de her aldringsting, som er sket i løbet af sommeren, hvor vi har fået for meget sol, og hvor nogen måske også begynder at få nogle af de her pigmenteringsforandringer, som vi kan reducere med de her, fordi pigmenteringsforandringerne er egentlig en stress af huden. Derudover så kan man bruge det, hvis man har sår, man har problemfyldt hud, det kan være, at man har noget eksem, man har noget psoriasis, så kan man sprede det på med fordele. Og det gode er, at man spreder vand på, og normalvis vil man synes, man bliver udtørret af vand, men det gør man ikke. Det føles faktisk, som om man har fået en lille tynd lag olie på huden. Så på den måde fugter det altså virkelig huden, selvom det bare er vand, men det er det jo ikke. Det er vand med hydrogen, som har den her helt unikke effekt. Og det, der også er fordelen med den her, det er, at når først du har investeret, så skal du bare fylde vand på, når den er tom, ved ganske enkelt at skrue af og refill den. Det, der gør, at hydrogenen bliver aktiv, det er så, at du også skal recharge den. Du skal simpelthen genoplade den, og så trykker du her og venter få minutter, så kan du se, at den begynder at arbejde. Og mens den arbejder, skal du bare lige vente, og så, når den er færdig, er klar til at spraye. Så du har altså nu en face mist, som ovenikøbet ikke bare fugter, men også laver en anti-age og en radikal reducering. Den ændrer simpelthen hudens konstellation. Den forbedrer din hud.